Åh nej, endnu en bil. Det der med, at folk sætter hinanden af om morgenen. Goddag, så velkommen til Folks Games. I dag, guys, skal spille mere Bus Simulator 2018, og jeg har glædet mig utrolig meget til at spille det her spil her. Jeg beklager, at jeg har været en lille smule langsom til det, men jeg lover, at jeg fra nu af vil komme mega langt til at spille her og spille rigtig mange episoder ud af det. Så hvis I er klar på at se en masse af dem, så husk at smække videoen allerede nu. Et kæmpe stort like. Jeg ved godt, men har vi ikke set nu? Nej, men du ved jo godt, hvad spillet handler om, og du ved, om det er en serie, du vil altså fortsætte, så det kan man godt sige. Okay, men i sidste episode, der fik vi klaret det her objektiv her. Jeg fik lige kørt den der rute en gang til, som jeg manglede som det sidste, for at få 130.000 euro, som der står her. Og det vi skal gøre nu, vi skal altså ud og købe en ny bus i dag. Vi skal have en driver til at køre for den bus, vi kører i nu. Og så skal vi have indkom rute med den her driver her, som vi hyrer, og vi skal transporte lige 180 passagerer, så får vi altså 40.000 ekstra. Vi har 233.000 moneter, så det er virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Og jeg tænker, vi hopper ind her i busgraden og hopper ind i shoppen her. Jeg behøver ikke tutorial, jeg ved godt, hvordan man, vi kan faktisk kun, vi har den her bus, den har vi allerede nu. Det er min bus, og så vi købe den her bus her for, nej, på den her bus, den har vi faktisk ikke, har vi det? På den, min bus, og hvad er det for en? Jeg har en Seatro K, den har 28 sæder, den her har også 8, det er faktisk den samme bus, ja. Vi kan købe enten samme bus, eller vi kan købe den her bus her, som har plads til 49 passagerer. Oh my god, den her, den kan holde. Wow, standing plate. Nå, det er, hvor man kan stå op. Ah, det er rart for dem at sidde ned, tænker jeg. Den er selvfølgelig også længere, og hvad har den ellers? Sådan, hvad, se, motoren, det er diesel der. Det er også diesel der, det er nice, fordi det er godt til, når man skal køre langt. Den her, okay, de kører lige så langt, og så hvad er det her? Det, jeg ved faktisk ikke, hvad det er, NM, men det er et eller andet. Og så har vi en gearbox her. Den, så står der, hvor meget den koster at holde ved lige per uge. Det koster altså lidt mere, men der er altså plads til flere. Og vi skal selvfølgelig have den bedste bus, vi kan få. Vi skal have den her Cetra S416 LE Business Bus her. Det kommer til at blive nice. Den her bus skal vi have. Bye, boss. Sådan der, nu har vi købt den. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi har næsten allerede råd til... Hvorfor står der, at jeg skal... Okay, shop. Vi skal gå ind i shoppen her, ikke? Så kan jeg faktisk godt købe sådan en her meget snart igen for 120.000, for vi er ikke langt derfra, det er vi godt nok i. Okay, lad os gå tilbage til ruterne her. Ruteplaner her. Se, nu har vi fået unlocket den, så skal vi hire en new driver. Det gør vi selvfølgelig ved at assign driver. Og nu skal vi lige prøve at se her, fordi den her, den er vores bedste resultat. Det her, og det er det her. Så det er faktisk, den her rute er den bedste i sådan et resultat i forhold til penge. Derfor kunne vi selvfølgelig godt tænke os, at vi assigner en driver dertil. Så for at vi gør det, så er vi nødt til at hyre en driver. Og det her nede, employers. Vi skal finde employer, vi kan hyre. De koster selvfølgelig penge. Vi kan se her, hvad de kan. Han er tidligere taxi driver. Han kan godt lide dubstep og klassisk musik. Og så walker han katte for 50. What? Hvad mener han? Så okay, det er lidt underligt. Han lyder lidt weird, ham med Michael. Så har vi Daryl Fortner. Han kan godt lide tegneserier, eller han kan godt lide at se tegnefilm, og så tror han, ja, han er virkelig også underlig, ham her. Han er virkelig underlig. Okay. Jeg tror, jeg er meget lige, men... hende, hun synger i bad. Det gør jeg også selv. Det er en kvinde. Tror videogames gør ens aggressiv. Ah, okay. Ved du hvad? Vi går videre. Det der, det var for meget. Har fundet en kvittering omkring whisky soap. Okay, jeg synes faktisk, at han virker som den mest normale, ham med dyrten heroppe. Men vi kunne også godt have en kvindelig chauffør. Ej, vi tager Michael. Nu skal vi ikke tænke for meget af det. Vi har hyret Michael til at gøre det her, og nu kan vi altså gå ind her og assign ham her. Dyve den her til den her rute her, det vil vi gerne have ham til. Vi skal have den her bus her, og vi vil gerne have Michael til at køre den her bus her. Og jeg skal vel bare close her, nu har jeg vel bare signet. Se, nu kører han den her rute her og tjener penge for mig, og vi betaler ham. Altså i forhold til, hvad vi får, så er det virkelig, virkelig lidt, vi giver ham. Men yes, så har vi sådan fået gjort det ikke nu. Så skal vi generate an income route with a driver. Så det her, det gør, altså vi... Okay, der står, man skal være sikker på at køre ruten selv,
efter, fordi så de har brug for noget tid til at tjene penge. Okay, fint nok. Og så står der, at vi skal transportere 180 passagerer, og der har vi indtil videre transporteret 53. Så det er altså det, vi skal igennem i dag. Jeg tænker selv, at vi også kører den her rute her en gang, men jeg tænker, at jeg vil rigtig gerne køre i min nye bus, som vi har herinde. Lad os prøve at tage den næste bus her. Den her, vi skal selvfølgelig lige også have givet den noget design, noget customizing her. Vi har fået en masse nye ting her. Jeg behøver ikke have en tutorial, jeg ved udmærket godt, hvad man gør det her. Det er et ret grimt bus, det her, synes jeg selv. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve at smide noget skin på den her. Det er altså det her, det var det skin, vi havde på den anden her. Det er sådan det der worldwide. Det ser, jeg synes faktisk, er rigtig levende og fedt ud. De andre skins her er lidt underlige. Det er også meget fedt, det her skin. Det er faktisk også meget fedt, det her skin her. Det tror jeg, vi prøver, det her skin her. Det er sådan lidt safari-agtigt. Så hvis det skal være sådan en safari-bus, så skal den vel være gul og... vi har ikke så mange farver unlocket nu. Grøn måske, det er bare ikke helt grøn. Det er måske okay, det her faktisk. Nej, fordi hvad er det vi... Ja, det er meget... Det er sådan en skygge der, tror jeg. Okay, prøv lige at se, hvis vi nu giver den gul, så får vi sådan helt gul, så... Nej, det er ikke grå, det er sort, det der. Vi kan godt give den sådan en rødt skær. Det ser faktisk meget fedt ud der. Vi har her med designet vores nye bus her. Jeg synes, det er, den er blevet ret fedt. Okay, jeg skal bare pege til den her bus. Vi skal ikke have alle busser til at se ens ud. Vi skal have forskellige designs til de forskellige busser. Godt nok, nu har vi ordnet det. Kan vi egentlig gøre andet med den? Kan vi give den noget? Det kan vi sgu ikke. Ja, det vil jeg meget gerne. Godt, vi er her med klar nu til at gå ind her. Og så tænker jeg, at vi selv også lige tager den her rute her og kører den her. Jeg tænker, at vi kører den her rute her. Jeg har også takket være jer derude, så har jeg selvfølgelig fået ud af, vi skal have en rain. Skal det regne? Det kan regne? Nej, det skal ikke regne. Dawn, det er sådan, det er meget hyggeligt. Sunset and rainy. Vi tager dawn, det er sådan morgen, den tidlige morgen. Så det gør vi, det er en tidlig morgen. Jeg ved ikke, om der ikke også er flere, der skal med bussen om morgenen. Det tænker jeg lidt i stedet for om natten, der er ikke så mange, der skal med bussen. Så tænker jeg bare, at vi tager ud på den her rute her. Det bliver nice. Vi skal køre i den her bus her, vi selv lige har lavet her nu. Det er vigtigt, at vi vælger den her bus her. Og dermed er vi altså klar til at starte den her rute her. Okay, jeg justerer lige sædet her. Fordi jeg kunne næsten ikke se noget. Det er en helt ny bus der, så jeg aner ingenting om den her bus her. Jeg aner absolut ingenting. Vi har rampen herovre, vi har hornene. Jeg håber ikke folk bliver sure over det her. Er vi gået i gang, eller hvad? Jeg tror vi er ikke helt gået i gang nu. Jeg burde måske lade være med at tage quickstart på, for jeg kender slet ikke den her bus her. Det her, det er cash og light. Alt lys er sådan set på. Okay, kan vi tage vinduet ned? Driver window, så er det. Og driver window, hvor er det henne? Der. Kan jeg ikke tage det ned? Nej, det kan jeg sgu ikke. Hvad er det her? Og det er vores lys, så har vi parking brake. Og front, der har vi dørene. Okay, warning lights. Har vi tænket maskinen her? Okay, jeg tænker, at vi er klar til at køre nu. Vi kører nu. Og I har lært mig, hvordan man blinker. Det er selvfølgelig på E og Q. Og se der, siger den. Blinking right at bus stop. Det var godt gået, siger den. Ej, hvor den lækker, den her bus her. Ej, hvor den lækker. Okay, lad os åbne dørene. Prøv at se her, bussen her. Det er en virkelig fed bus, det her. Virkelig fed bus. Goddag, goddag. Velkommen til Folks Games Bussemands Selskab GG. Du skal have en regular, og dem skal du en af. Så skal hun lige have nogle penge tilbage her, det bliver hun nødt til. Sådan der, det er bare så lidt. Ja, hvad skal du have? En day og en regular. Og dem skal du have en af, sådan der. Så får du lige nogle penge tilbage for os, fordi det er selvfølgelig nødvendigt. Sådan der, det var så lidt. Ha' en god dag. Og når I ser ud til, at vi er klar nu til at lukke dørene. Kan I se det? En dør er blokket. Hvem er det, der blokerer min dør? Den er lækker inde i den her bus her. Den er mega lækker inde i den her bus her. Prøv at se. Undskyld mig her, eller ma'am, eller det er en dame. GG. Hey, må jeg lige se din billet? Har du også en? Jeg har stadig ikke opdaget, hvor nogen ikke har en, hvor nogen kører altså sort og kører uden det der. Okay, er døren lukket? Er døren lukket? Vi lukker døren. Sådan der. Døren er lukket nu. I har lært mig, hvordan man blinker, og det gør bare, at det er meget federe. Hallo, kan vi køre, eller hvad? Jeg kan ikke køre! Hvorfor kan jeg ikke køre? Bussen var åbenbart gået i stå, GG. Okay, nu blinker vi ud her. Vi kommer sgu da mega for sent til næste stop. Okay, jeg ved ikke, jeg fik ikke nogen... Fik ikke at vide, at det der var dumt. Hvorfor er det ham der, han holder der? Kører du? God damn, dude. Hvorfor kører han ikke? Okay, nej, sådan der. Fik vi indikeret left when leaving bus stop. Der får vi altså point for at gøre det her. Så det er mega lækkert, vi har den her bus her. Det føles lidt anderledes at køre den, og det synes jeg er meget fedt, at busserne er forskellige. Jeg har også en helt anden interview det her. Så vi skal lige vende os til den nye bus her. Og det er mega fedt, at I lige hjælper med at finde ud af, hvordan man blinker til højre og venstre. Altså på Q og E. Q for venstre og E for højre. Okay, der er lige sådan nogle sådan noget vandpyt der.
en bum der, vi lige skal passe på. Okay, vi nærmer os i hvert fald næste stop nu. Jeg ved ikke, om vi er i god tid. Det tror jeg, vi er i fin tid. Jeg blinker nu. Jeg blinker ind i god tid. Bremser ned, stille og roligt ind. Jeg er lidt nervøs lige nu, fordi jeg ved jo godt, at de passagerer, jeg er med, det er selvfølgelig jer, der er med. I må lige skrive ja eller nej, hvis I er med ned i bussen. Hvis I er med i bussen her, og I kører med på min rute her, så må jeg altså lige gå ned i kommentarfeltet og skrive ja, hvis du er med, og nej, hvis du ikke er med. Det er meget tidligere. Jeg kan se, at der er faktisk sindssygt mange kunder, der kommer. Det er helt vildt, så mange kunder, der kommer. Det var slet. Skal du også have en billet? Ja, selvfølgelig en week, og det er en god en. Okay, hun skal bare have en regular print. Nu skal lige have en $2 tilbage der. Eller det er så ikke godt. Sådan der. Vi gør nu klar til at blinke ud igen. Det fede er, når man blinker ud. Nu kan ikke vi se det, fordi nu kører bilen lige forbi. Men når man blinker ud, så får man så at vide. Eller så de biler, der kører bagved, de holder faktisk tilbage for en. Og det er mega fedt lavet, det synes jeg er rigtig godt. Men når man ikke blinker ud, så holder bilerne ikke tilbage for en. Det er faktisk noget at lade mærke til i forhold til fra sidste episode, hvis I går tilbage og ser den. Hvis I endnu ikke har set den, så vil jeg selvfølgelig anbefale jer at gå ind og se den, da det er mega nice. Okay, vi kan lige høre, at de sidder og snakker lidt om bag i bussen, det er mega hygge. Okay, hvorfor holder der en bil der? Hvad laver den? Smut! Hvad laver den, mand? Skal der ikke holde i busstop i stedet? Det minder mig faktisk om en gang, fordi der var nemlig en gang, jeg arbejdede for... right on time. Og jeg tror, jeg tager lukdøren igen, gør jeg ikke? Jeg tager glemt lukdøren. Sådan der. Ja, det var beklager lidt. Velkommen til. Ja, det minder mig om en gang. Han skal have en... hvad står der? Vi skal lige trykke på G. Ja, jeg tror, jeg har folk nu. Han skal have en day og en regular og en stykke. Jeg bliver nødt til lige at betjene de her kunder her. Fordi at det er vigtigt. Goddag, velkommen til. Jeg skal ikke have nogen billet, okay. Jeg tror rampen er oppe. Vi kan godt få rampen ind igen, det gør man på G. Jeg skal lige køre videre her. Sådan der, dyrten med rullestolen er inde, og vi er klar nu til at blinke ud. Hvorfor kan jeg ikke køre igen? Jeg kan ikke køre! Hvorfor er det, jeg ikke kan køre? Den er ram, den er goddamn ude stadig. Oh my god, man. GG. Nu kører vi altså. Den her bil der var der i bakspejlet, den holdt faktisk tilbage, fordi vi blinkede ud. Og der er lige sådan en bump her, det skal vi lige passe på. Hey, det er vores anden bus. Det er vores anden bus. Det er ham, vi har hyret. Hey, dude. I Aarhus, der blinker man til hinanden, eller vinker de til hinanden. Jeg ved ikke, hvorfor. Nå, men jeg var i hvert fald ansat ved Just Eat, og skulle ind og køre der for dem. Og så nogle gange, når man er ved Just Eat, så kommer man til at holde på lidt nogle underlige steder og sådan noget. Og så nogle gange, så bliver man nødt til at holde sådan ved de der busstoppe steder og sådan noget. Og så kan jeg huske en gang, da jeg kom ud, jeg efter lige skulle tage og give mad. Eller ja, det ved jeg godt. Nu må du lige slappe af, passager. Det er virkelig stressende at være buschauffør, har jeg fundet ud af. Du ruller rampen ud til ham der. Men ja, så var jeg nødt til at holde det her, selvom så kom der hen. Og så præcis ligesom det der scenarie med mig, så smadrede han bare hornet i bund. Og jeg fik et kæmpe chok, og var ved at tabe maden ud af det hele, og det var ikke særlig godt. Men det var sådan, det kan gå nogle gange. Så der skal have en dollar tilbage der. Ja, det skal du have. Du skal have en... Nej! Du skal have en... Du skal have en day ticket. Og du er en senior. Det var så lidt. Og du skal have en week, og det skal være en regular, yes. Og han skal have $2 tilbage der. Vi skal have ramp ind igen. Og skal vi have lukket dørene. Det går ret godt, synes jeg. Vi er lidt i minus side her, men sådan er det jo. Vi skal have kunderne med ind i bussen. Okay, vi kører ud. Stille og roligt. Der var der mange bum på vejen. Det går rigtig godt lige nu, faktisk. Vi har faktisk kørt den her rute indtil videre rigtig, rigtig, rigtig fornuftigt. Nu skal vi bare videre til den næste stop her ved Stock & Square. Og det skal nok gå godt indtil videre. Det var mega fedt, vi også lige fik set ham der buschaufføren, vi har hyret. Det er altså mega nice. Og det er som om, der bare er mange flere kunder her om morgenen. Det er altså en god rute at køre om morgenen. Virkelig god rute at køre om morgenen. Jeg tror, grunden til sagde, at vi selv også skulle køre, selvfølgelig fordi det går hurtigere. Tiden går hurtigere, når vi også selv kører. Jeg ved ikke, om der er nogen, der skal af her. Ja, du husker, at sidste gang, der kørte vi forbi. Og så vil de ikke ud. Nogen, der skal ud. Der er ingen, der skal ud.
Well, jeg gætter på, at vi kører ud, så. Der er ikke nogen, der skal ud. Okay. Der er lidt kø her. Kan vi lige dytte? What? How did I end up here? Ja, det er et godt spørgsmål. Det tænker jeg også. Hvorfor er der kø? Der er mega lang kø. Sige mig, står der D for Deutschland? Er det fordi, at det er Tyskland, vi befinder os i, eller hvad? Står der ikke D for Deutschland? Ligner det i hvert fald. Og nu skal vi huske at dreje og blinke her for at dreje. Nu skal vi huske at blinke her for at dreje her. Det er sidste stop, det her. Okay, han holder tilbage for os. Det er nice. Stille og roligt her. Nice. Ja, ja. Use indicators korrekt. Nice. Virkelig fedt. Jeg kørte også lige den her rute her en gang, inden jeg startede optagelsen. Fordi at vi skulle have klaret den der ekstra rute, vi har tilføjet. Og det var faktisk her. Her lavede jeg faktisk en fejl. Fordi at der er brug for plads her. Se der! Kan I se det? Ej, jeg kom til at smadre ind i noget. GG. Det er bare et lortekryds, det der. Virkelig lortekryds, det der, vil jeg sige. Vi kommer lige til tiden. Ja, I må gerne gå ud. Og vi nåede det lige præcis. Velkommen. Tusind tak, fordi I kørte med. Fox Games Bussemans selskab her. Sætter jeg kæmpe stor pris på. Somebody drop a garbage during the stop her. Det vil vi gerne lige fjerne. Der er nogen, der har smidt skrald i bussen, mand. Sådan der. Det æder mig af med træls, at folk smider skrald i min bus. Og nej, vi lukker dørene. Nice. Og så skal vi egentlig bare tilbage nu til garagen. Det klarer vi sådan set rimelig hurtigt her. Man kan også trykke på den på sit tastatur der. Og så bare stoppe instant, men det har jeg ikke tænkt mig at gøre. Så vi vil gerne køre hele ruten perfekt, og jeg tror også, vi får ekstra point for at køre tilbage selv. Selvom det er lidt svært nogle gange at køre tilbage selv. Men I kan også se, at jeg er virkelig blevet meget bedre til at køre siden sidst. Vi har lige lavet en fejl, men det var sådan en små skram, vi lavede. Det er 500 ekstra, det er ikke så meget i forhold til, hvad vi tjener selvfølgelig. Men det er stadig træls at miste penge på det. Og det var det der sving, jeg sagde, det var mega svært at dreje. Skal vi dreje her. Se, der er vores kollega. Oh my god, hvor er det nice. Der er vores kollega. Ej, hvor er det hyggeligt, at vores kollega er der. Burde ikke få point for at blinke rigtigt, men okay. Okay, nu kan I lidt forestille jer måske. Okay. Kan I måske forestille jer lidt, hvor svært det er at køre bus nu. Det er mega svært der. Men jeg klarer det, tror jeg. Oh my god, vi klarer det. Okay, nu skal vi bare slukke motoren her. Og onboard the bus står der. Jeg vil gerne lige åbne døren. Måske en god idé at åbne døren. Jeg kan selvfølgelig ikke komme ud, hvis jeg ikke har åbnet døren. Woo! Jeg er færdig, mand. Sådan. Nice. Prøv at se, hvor godt vi klarer det. Vi får 5 stjerner, ikke? Og vi har lige en collision. Det tror jeg måske kommer til at slå hårdt på os. For det er nemlig det. Vi fik ikke helt 5 stjerner på grund af det. Men vi gik næsten i level. Næsten til level 5. Det går da meget godt, det her indtil videre. Kan vi prøve at gå ud her? Okay, yes, yes. Jamen, jeg er godt klar over, hvad min income er her. Vi har tjent player income her. 17.000. Weekly routes, driver income. Det er den anden rute der, eller hvad? Har han kun tjent det? Nå, han er ikke kommet i mål nu, sikkert. Ah, okay. GG. Ja, som se lige nu, ja. Vi har nemlig nu fået... Jo, vi har fået income med ham, dyrten der. Vi har næsten råd til faktisk en bus mere. Hvilket kunne være sindssygt nice at få. Men det kræver også, at vi kommer til at køre en rute mere. Og den her, der har vi ikke fået særlig godt resultat. Udover, der er selvfølgelig flere stop. Kan I ikke se det? Den her, den meget mere dybdegående rute, det her. Så det, jeg tænker lidt, vi tager den her dybdegående rute for at få mange flere passager med. Det er en meget længere rute. Så jeg tænker, at vi kommer til at køre den her rute her nu. Og jeg tror da også, fordi vi har kørt den om natten, højst sandsynligt. Lad os lige prøve at se, hvor mange penge vi kan tjene på den her rute her. Lad os trykke start drive her. Vi skal have vores nye bus her, selvfølgelig. Det kommer til at være nice. Vi skal køre om morgenen, ja, fordi det er rigtig, rigtig godt. Og vi har med... jeg tænker, vi er klar nu til at starte dette trip her. Og for at gøre klar. Jeg ved godt, at jeg tager quickstart på, men sådan er det. Det er sådan set bare lige for at gøre det. Okay, vi er klar til... Det minder meget om den anden rute, bortset for den er lidt mere avanceret, den her rute her. Og det gør også, at vi skal koncentrere os i længere tid. Jeg føler lidt, at jeg sidder og kører bus lige nu, men det gør jeg selvfølgelig ikke.
Velkommen til Force Games Bussemat Selskab. Well kneeled. Hvad mener det? Ja, selvfølgelig. Du skal have en single, og du skal have en regular, og et styk. Det må godt nok være nederen i længden at sidde her og lave det her. Thank you. Det var slet. Ja, selvfølgelig målte det, fordi så tjener jeg penge. Det kan jeg godt lide. Jeg elsker at tjene penge. Der skal jeg have 3 tilbage. Det var så let. Goddag. Ja, du skal have en ticket. Hvad? Du skal have en single regular. Jeg ved ikke, hvorfor det hedder regular. Jeg skal også have penge tilbage. Nej, jamen, så jeg giver ham for meget. Nå, whatever. Det var små fejl. Vi lukker alle dørene. Jeg tror faktisk, jeg burde måske sørge for, at alle går ind foran, fordi så er jeg sikker på, at de betaler. Så dem, der ikke går ind ligesom køber en billet, de mangler jo sådan set at betale. Så kan de vel ikke, i princippet ikke have en billet. Okay, der er kø. Der er kraftedeme kø, mand. Jeg er nødt til lige dyt, for der er kø. Hvorfor er der kø nu? Det er fordi, det er morgen, det er morgentrafik. Det er så ulemt ved at køre om morgenen, ikke? Det er selvfølgelig, at der er morgentrafik. Og det går selvfølgelig ikke. Vi sætter os lige i position her. Okay, må vi komme ud snart? Lad ham med os komme ud. Jeg tror ham, der lader os komme ud. Den her bus er også længere. Det er mega flink der, om han lige lader os komme ud der. Okay, vi er ude nu, tror jeg. Er vi ude? Okay, vi er ude nu. Mega smuk morgen, men der er bare kø. Kom nu, mand. Mine passagerer, de bliver sure. Jeg kan ikke køre igen. Det er så underligt, at jeg ikke kan køre nogle gange. Sådan der. Jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det der. Okay. Kør nu videre. En passager lytter til høj musik i bussen. Oh my god. Det gider jeg simpelthen ikke, det der. Du ser altså lige, det der. Nu skal du sæppe, at slukke den musik. Sidste gang, der bliver vi straffet for ikke at slukke det. Men, ja, nu slukker du den musik ned, fordi det gider vi simpelthen ikke høre på det der. Sådan der. Jeg er nødt til at sætte warning lights på, for at få hende der til at holde op med at sidde og høre musik. Fordi at det kan vi ikke have, at folk lige bliver chikaneret i bussen. Så bliver vi altså nødt til at sætte emergency light på, så vi får stoppet folk i at høre sådan noget højt musik. Det sidste gang, der blev vi jo straffet for at vente til, altså rent lovmæssigt, der kan man ikke bare sådan stoppe op med det hele. Men det er ved det her game umiddelbart. Og jeg tror lige, jeg kørte ind noget der. Jeg gav lidt gas der, må jeg sige. Jeg er lidt tvivl om det der, det er sådan en bump på vejen. Jeg tror det der vandhul der, det er sådan en bump på vejen. Hvis det vil ikke rigtig kunne ligge. Åh, der er mange passagerer, mand. Vi bliver rige, boys og girls. Vi bliver mega rige. Hvad sker der, hvis man kører ind i dem? Jeg tror, det er en dum idé at gøre. Velkommen til, folks. Åh, det var det, vi ikke skulle. Der er nogen, der skulle af. Så lukker vi lige den der. Der er ikke nogen, der skal ind der, det kan jeg godt sige. I skal ind her og betale. Der var en eller anden, der gik ind. Der var en, der gik ind uden at betale. Prøv lige, jeg er sikker på, at man kan give bøder til folk. Fordi ellers, hvorfor skulle man ellers skulle tjekke deres billet? Ja, det må du gerne. Hallo, dig der bagved, prøv lige at slappe lidt af, ikke? Og prøv lige at se her, vi er nødt til at lige tjekke op på det her. Yes. Der er en eller anden, der smuttet ind uden en billet, og det, hun vil gerne have en single, regular og 2 styk af dem. Og hun skal have mange penge tilbage, det var da forfærdeligt. Oh my god. Værsgo. Godt nok. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal ud og sikre mig, at folk har billet. Jeg bliver nødt til at tjekke folk, fordi jeg ved, der er en anden, der gik ind. Og hvis der ikke er det, så ved jeg bare, at systemet ikke fungerer, som det skal. Hvad? De har alle sammen billet. Kan jeg gå ud af bussen? Hvad med dig? Har du en billet? Okay. GG. De skal ikke med min bus her, mand. Okay, vi skal måske tage os lidt sammen. Vi sidder og spiller en masse tid. Vi sørger bare for. Did you see the last episode? No, don't spoil it for me. Han vil ikke have, at det bliver spoilet. Okay, vi kører videre. Nu skal jeg holde op med at sidde der. Vi er faktisk sindssygt forsinket. Nej, det er vi faktisk ikke. Vi har stadig 46 sekunder. Det er nemt jo. Det er realistisk jo. Det når vi ingen problem. Jeg føler virkelig, at vi har styr på det her. Hey there. Det er en nice bus, vi har købt. Oh, hi. Hvad laver de? Yes, hallo? Indeed. The kører du? Jeg er mega utålmodig. Yeah, right. Det er måske lige dem, der lidt der prøver at køre bus, ikke? Yeah. Okay, det kan jeg åbenbart ikke. Der sidder snart telefon i bussen. Have a good one. Ja, det er måske ikke lige passende, men det gør jeg også altid selv. Okay, han kører bare mega hurtigt forbi det der. Jeg er sådan lidt,
Jeg vil gerne lige være lidt forsigtig her i det her ting her. Vi skal ind her. Der er ikke nogen, der tror, de skal af. Der er ikke nogen, der tror, de skal af. Så derfor åbner vi altså bare. Hallo, hvad laver I? I skal ikke af. Der er ikke nogen, der tror på, I skal af. Folk må kun gå ind. Der er kun folk, der må gå ind. Hvad satan? Hvad foregår der? Hvad foregår der? Der er ikke nogen, der tror, de er af, så går de bare af. Det må de faktisk gerne. De har jo sådan det betalt, så... Ja, det må du gerne. Det er en senior. Okay, grunden til, at jeg vil lade folk komme ind foran... Hey, der var en, der ikke betalte. Har man en grå? Har man en grønne? Hvad? Skal I ikke betale? Hvad laver I? Jeg skal altså lige se mig. Har I billet? De har billet, men det er noget mærkeligt noget. Det er noget mærkeligt noget, der. Men man kan selvfølgelig godt købe billetter andre steder og holde syn i en bus. Okay, nu holder vi op med at tage billetter. Jeg skal bare lige sikre mig, om det var en faktor igennem. Nu se, kan I se det? I stedet for at vi bare kører lige ud her og slutter ruten her noget, så skal vi altså dreje her nu. Hvilket gør det til en lidt sværere rute og lidt længere rute. Jeg håber på, så vil vi også komme til at tjene mere på det. Vi kommer selvfølgelig også til at have flere passagerer med os, når det er, vi stopper flere gange. Så det synes jeg er en god ting. Så burde vi også tjene mere, synes jeg. Men det har vi åbenbart ikke gjort, det ved jeg ikke hvorfor. Hej, indtil videre så har vi ikke set vores kollega der. Grunden til, at jeg gerne vil have en ekstra bus til, det er selvfølgelig, fordi jeg gerne vil have... Og vi er travlt. Men grunden til, at jeg gerne vil have en ekstra bus, det er selvfølgelig, fordi jeg gerne vil have flere til at køre rundt, end bare mig. Ja, jeg nåede det. Sådan der. Goodbye. Jeg åbner bare begge, fordi det der, ja, det går bare hurtigere med at få folk ind. Single, og du skal have en regular. Og et styk. Yes, det var slet. Yes, det skal du få. Du skal have en week, og det... Nå, det tænker jeg, fordi de har sikkert... Nå ja, de har sikkert måske købt en ugebillet andre steder, ikke? Det er sikkert derfor. Ja, hvis vi ser, så køber de til en uge jo. Det giver jo god nok mening. Eller man købte et stop, eller man købte en dagbillet, som man gør i udlandet. Det er bare i Danmark. Det kan man bare ikke i Danmark. Det ved jeg ikke for. Ja, hvad skal du have? Du skal have en regular. Yes. Værsgo. Sådan der. Alle er glade. Jeg er glad. Er der nogen, der blokerer døren? Hvad er delen? Vi skal lige... Der er en, der blokerer døren. Mate. Flyt dig fra døren. Hvorfor vil han blokere døren? Mega noob. Mega noob. Lukker den der, sådan, den lukker nu. Vi kommer sådan set rimelig forsinket, på grund af, at vi hele tiden folk... Der er mange problemer som buschauffører. Det er vel nok også et common problem, at folk vi skal dreje her. Jeg ved ikke, sidste gang vi skulle dreje som normalt. Husker jeg at blinke der? Tror ikke, jeg gjorde faktisk. Oh my god! Ej, seriøst. De her sving her, de er legit svære at dreje i. De er legit svære at dreje i indenfra. Jeg bliver nødt til at øve mig på at dreje indenfra, for jeg synes helt klart, at det er det, der er mest spændende. I don't feel like working today. Jeg ved ikke, om det er den rigtige vej, jeg kører lige nu, er det det? Tror jeg, det er. Jeg tror det. Hvorfor holder han bil på vejen? Hvorfor holder han bil på vejen? Hvad laver den der bil? What? Er de kørt galt, eller hvad? Okay, jeg tror, de kørt galt. Så jeg tror, der er trafikuheld. Okay, fair nok. Så har vi også fået set det. Spændende, vil jeg sige. Okay, nu skal vi øve os på at dreje her. Vi skal have god plads på at dreje. Det er også det, busserne de drejer altid meget ind i det andet. Kan du se det? De kommer godt ind der i nærmest anden vejbane, når det er, de kører. Så drejer vi ind her. Altså, det må jeg sige, det er bare øvelse at gøre mester der. Det skal vi nok blive bedre til, stille og roligt hen ad vejen. Okay, lad os bare stoppe her. Sådan der, folk de kan komme ud og ind. Goddag, ma'am. Hej, hej. Vi gør klar til, at folk der skal billetter. En day og en student og to styk. Yes, det er vel... Okay, hvorfor skulle hun have to, når hun kun er en? Men okay, fair nok. En week, og hun skal have en regular. En af dem. Var det ikke det forkerte? Jo, nej, det var det faktisk ikke. Okay, det er godt. Det var så let. Og jeg er altid bange for, at jeg giver den forkerte. Yes, godt nok. Vi er nu klar til at køre videre. Jeg tror ikke, der er nogen der. Hvad sker der herovre? Der sker den her. Der tror der er noget... Det er svært at komme forbi. Jeg tror, det er svært at være en lastbil og en bil på venstre side her.
Der er ikke så meget plads. Åh, det er fint at skulle dreje. Det skal vi sådan set også. Nu har jeg så bremseren lige pludselig. Der fik jeg lidt et chok af. Det er nok en god idé at have sådan en rimelig god afstand til biler og sådan noget. Fordi ja, en Pulsar er selvfølgelig langsommere til at bremse. Fordi den er tungere højst sandsynligt, ikke? Okay. Lad os se her. Det er let nok at dreje her, tænker jeg, fordi der er sådan en rimelig god plads. Jeg tror bare, jeg tager det stille og roligt. Okay, næste stop er herovre. Nice. Ja, vi får da rimelig mange passagerer med. Det er lidt ærgerligt, at vi ikke har sådan en eller anden tæller, hvor mange passagerer vi har med os. Sådan der. Stille og roligt ind her. Sådan der. Man kan egentlig bare trykke på 1 og 2 nu, hvad jeg tænker over det. Det tror jeg også bare, jeg gør for nu af. Wow, der er mange, der skal af her. Jamen, have en god dag, og tak fordi I har kørt med Fogs busmandselskab. Hej hej, det må være sådan en meget populær stop der. Nu skal jeg have en billet, så er vi klar. Ja, det må du gerne. En single, regular, et stykke. Værsgo. Hvorfor skal folk have så mange penge tilbage? Det var da helt vildt. Det var så let. God dag her. Det nu kan jeg bare trykke på 1 og 2. Det er altså lidt hurtigere. I stedet for, at jeg hver gang skal trykke på den her knap. Dog synes jeg, det gør det lidt mere realistisk at gøre det. Men altså, det er sådan... Det er små ting. Det er også sådan lidt... Hvor mange gange gider man sidde og gå ned og trykke der? Okay, stille og roligt fremad her. Ja, okay, vi kan godt give den gas her nu. Der er lang tid til næste gang. Vi skal bare fortsætte her til. Der er rimelig godt stykke til næste stop. Vi skal selvfølgelig være opmærksom på fartbump, huller i vejen. Sådan der, jeg tror, er det ikke sådan lidt bumpet? Jeg tror ikke, det er noget problem, for vi kører ikke så hurtigt igen. Vi kører, hvad kører vi egentlig fart lige nu? 50 km i timen, og vi kører herinde selvfølgelig, fordi det er byområde. Nu ophæves, nu må vi køre 70. Men der er kø. Der skulle kø ud til hovedvejen herude. Vi skal til Media Center Astra. Det er næste stop. Der er ikke så mange passagerer med igen, men vi har da haft en del passagerer sådan løbende, så det har været nice. Lidt og roligt her, vi holder tilbage her. Tjekker om der kommer en lastbil derovre. Der er clear herovre, nu kommer der en lastbil flyvende derovre. Kommer også ind der, efter den der bil der måske. Det er virkelig svært at komme ud her. Det er virkelig svært at komme ud her, der vælter ud med biler. Jesus man. Kan vi ikke køre lidt frem måske? Det er værd, de vil holde tilbage for os, dem her. Det er lidt svært. Kan de ikke holde tilbage for mig derovre også? Vi holder bare, vi så bare helt trafikken. Jeg er dagen, der vælger ud med biler. Er det ikke tid at stoppe? Nu kører vi. Nu kører jeg altså. Vi er nødt til. Vi kan ikke blive ved med at holde der hele dagen. Sådan der. Vi kører nu. Vi ruller. Vi klarer det. Okay, vi har en dårlig tid nu, men vi har så også virkelig været presset på det her trafik her. For der er virkelig meget trafik om morgenen. Åh nej, endnu en bil. Det er det der med, at folk sætter hinanden af om morgenen. Sådan der. Jeg tror ikke, der er nogen, der skal her. Jeg lukker bare det hele igen og gør klar til at køre. Det gør klar til at køre nu. Og det holder tilbage, den her bil, det er godt. Tror jeg i hvert fald, den gør. Okay, det gjorde den. Prøv at se, hvor langt vi skal køre den her rute her. Det er faktisk en sindssygt lang rute der. Jeg håber, vi har kørt den op per chef, den her rute her. Jeg synes godt, at vi har kørt den her rute her meget. Jeg vil trænge til nogle nye ruter. For jeg har kørt den her rute her en del gange og sådan noget. Det er en meget fed rute, men den er godt nok også langtryk. Men vi kommer selvfølgelig også ud for at opleve en masse sjove ting. Vi kan lige kigge os rundt. Please sig, det var ikke hurtigt. Det var det ikke, heldigvis. Okay, vi skal bare følge vejen rundt her. Men vi har et stop herovre. Der er nogen, der skal på. Jeg tror, det er herovre. Wow, nej, jeg var lige ved at køre ind på kantstenen. Nej, det havde været dårligt. Jeg vil gerne have så mange stjerner som overhovedet muligt. Jeg vil gerne have 5 stjerner. Men det tror jeg ikke, jeg kan få, fordi jeg har allerede lavet en fejl, hvor jeg kom til at køre ind i noget. Der er mange her. Det er godt. Hvad laver ham der? Står hende der og vinker til os, eller hvad? Jeg kender sgu da ikke hende der. Hvad laver hun? Sådan der. Yes, have en god dag alle sammen. Tak fordi I kørte med. Vi gør klar til at tage mod billetter. Ja, en week. Og det er en regular. Yes, det får du her. Så får du lige 2 euro tilbage. Ja, der må du gerne. Week, vi elsker week, for det taler vi godt på.
Så vi fik 28 der, ikke? Og det er vanvittigt, det er dejligt. Regular. Yes. Thank you. Og der får vi 28 igen. Og en week mere, så dan man, det er stærkt der. Hvor meget får vi så her? Hvor meget får vi så her? 24, det er lidt billigere. Hvad? Der er jo lige, den sagde lige, vent, hvor er min taske? Det ved jeg da ikke. Tror du, jeg har, tror du, jeg ved, hvor din taske er? Det gør jeg altså ikke, ma'am. Nu må du lige holde tilbage der, jeg vil gerne bede dig om. Fordi man er nødt til at lade busserne komme ud, for ellers kan de jo ligesom ikke komme til tiden. Okay, godt kørt, vil jeg sige. Der er godt nok meget morgentrafik. Der er rigtig meget morgentrafik her. Det er fuldstændig insanely meget morgentrafik. Men vi kan ikke rigtig gøre så meget andet end at tage det roligt. Tag en tår af min kaffe, som står på mit bord her. Eller på, den står på min desk. Det er sidste stop, vi kommer til nu. Please leave the bus. Vær sød og forlade bussen. Kan vi dreje ind her? Vi dreje ind her. Det her det er et svært sving. Og det her plejer at gøre. Man skal godt ud her. Og så ind over her. Nu kører jeg sikkert ind noget. Klarede jeg det? Jeg klarede det! Oh my god, guys. Jeg er sindssyg. Oh my god, det er så svært at dreje. Wow, der er altså virkelig meget trafik her. Det må være... Det er svært at køre den her bus her. Okay, stille og roligt her. Nu kommer der endnu et svært sving, tror jeg. Ej, det er ikke så svært at dreje til venstre. Og der er andre tilbage for mig der. Okay, godt. Vi klarer det. Og så kommer vi til sidste stop her. Sådan der. Stille og roligt ind her. Last stop. Det sidste stop der, så det er sjovt, at der står nogen og skal på. Men man kan ikke rigtig stige på bussen her, så det er jo sidste stop. Det er det også for den anden rute, vi har, så jeg forstår ikke helt, hvad jeg laver. Kan have en god dag alle sammen. Står han og griner af mig, eller hvad er ham der? Okay, vi trykker bare på enden nu for at stoppe direkte. Lad os se, hvor mange stjerner får vi nu. Ja, vi kommer til at lave den her collision der, det trækker os ned. GG, den her collision der, det er altså nederen. Det siger, vi kan ikke klare den, når vi laver en collision. GG. Men altså, ellers har vi fået 5 stjerner. Jeg er egentlig okay tilfreds. Men vi tjente sgu mere, end vi har gjort på nogle af de andre der. Virkelig mange penge, vi har tjent her. Jeg ved ikke, return to map her. Hvor mange passager har vi kørt med nu? 108, så vi mangler stadig en del. Ja. Jeg tænker, at den her del her, den klarer jeg ligesom sidste gang til næste gang, hvor vi kommer til at køre med 180 passager. Den har jeg klaret. Jeg har klaret det til næste gang, så vi har i alt 40.000. Men det vi gør lige her inden, jeg ved ikke helt, om det er det kloge at gøre, om det er klogt valg at gøre. Hvis vi går herind i shoppen her, vi kunne eventuelt faktisk godt købe en til de her busser her. Koster 158.000, så det vil være en til rute. Så det er, vi skulle... Altså det kunne være fedt med to nye busser, ikke? Det er jo fint nok også med dem her. Den her, det er sådan en minibus her, vi kan tage og køre rundt. Det er virkelig en chill nok bus, og så har vi stadig lidt penge. Det er bare den her bus her. Den er selvfølgelig lidt mere klodset. Og den her bus her, den er bedre til byen, fordi den ikke er så klodset. Forstår I, hvad jeg mener? Så derfor tænker jeg faktisk, at vi køber en til dem her. Jeg ved godt, det var lidt dyrt, ikke? Altså jeg vil gerne lige have endnu en bus her. Og så vil jeg lige se her, så kan vi nemlig hyre nogle flere her. Det er bare det samme her. Han elsker at se, det var ham der tegnefilm. Det er hende der synger i badet. Det var et eller andet noget der. Han elsker katte og yoga hver morgen. Det vil sige, han er en god morgenchauffør. Han er ikke så meget experience som driver dog. Han har også mange katte ham her. De er bare altid mange katte. Men han kan godt lide at lave yoga, ikke? Jeg ved ikke helt. Måske er det faktisk meget godt med Var der ikke en der havde været taxichauffør? Jeg tror faktisk det er ham vi har hyret. Ja, han kan godt lide, ananas på pizza. Det vil jo ikke være en kop kine, vi synes særlig godt om XD. Lige så job to feed. Men altså, det er selvfølgelig også meget vigtigt, at han feeder sin kat, for ellers så dør kattene. Han lyder som en, ved ikke, det er lidt sjovt navn, men vi hører ham her. Han fortjener sgu at få lov til det. Så det vi skal gøre nu her, det er at gå ind her. Og så på den her rute her, assigner vi også en driver. Og der kommer vi til at assign. Det er selvfølgelig en lang rute. Så faktisk assign den her bus her, og ham her dyrten her på os, så de kører den her rute her. Og så den lidt længere rute her, vil vi gerne have den her store bus til at køre, fordi det er ligesom det bedste, ikke? Så det er sådan set det.
Vi har ikke mulighed for at lave en ny rute endnu, men det tror jeg muligvis vi får næste gang, hvor vi får mulighed for at trykke en ny rute her, ikke? Så vi har rent mulighed for, vi har kun de her punkter her lige nu. Jeg tror vi kommer til at udvide på et senere tidspunkt. Men jeg vil runde den episode her nu, og så tusind tak for at I så med på den her episode her. Hvis I synes det var en god episode, og hvis I gerne vil se mere Boss Simulator 2018, så gå ned og smid videoen like og skriv ned i kommentarfeltet. Husk også at skrive om du kørte med i bussen i dag, ja eller nej. Men i kommentarfeltet så smart siger, hvis du er ny, så er mange velkommen til min kanal, så er meget velkommen til at smide et subscribe for at følge op til kommende videoer. Sidste ord sammen, det var Folks Games her. Hej hej.